Okay, det får lidt forkert blik, det her, på en måde. En dude, der lige tager et får med hjem til sig. Udvandet med dig! God dag, mit navn er Ensa, og i dag er det tid til at gå ind i game i Grow Home. Et spil, som jeg er lidt usikker på, hvad det egentlig handler om. Men det ser meget sødt ud, og det ser meget simpelt ud. Og jeg fik det billigt fra Humble Bundle, så derfor så lad os prøve at se, hvad det egentlig handler om. Jeg ved, at... jeg prøvede mig lige frem lige bagefter. Bare, ignorer det. Der er jeg ikke set noget. Men så vidt jeg ved, så styrer man i hvert fald en robot. Vi får noget historie her. Star Plant Expedition. Så ligesom for at finde ud af, hvad planeten handler om. Er det mit rundskib måske? Rødt skib. Vi er kreative med det samme. Life says discover a scanning for star plant. Ja, det er rigtigt. Jeg er kommet til den her planet, fordi jeg skal finde en plante. Og det er så mig, bot. Som betyder bot. Launching bot. BUD. Ui! Styr? Jeg styrer ikke. Okay. Fuck. Nej. Nu styrer. Okay, godt. Oh shit. Ui! Åh, god landing. Det er jo lige den måde, han ligesom går rundt på. Det er sådan der, hvor jeg styrer hen. Det er der, hvor han kigger. Men altså, men resten af kroppen er sådan lidt... Det er mig på en fredag aften, det her, stort set, efter et par stykker øl. Skruer lidt omkring, så... Hvad så, piger? Hvordan går det? Har vi det godt? Kører vi? Jeg ved det ikke. Så er det en krystal. Grab with bumper og triggers. Okay, har jeg fat i den nu? Ui! Har jeg fat i den nu? Yay! Godt ad. Jump with A. Og så kan jeg hoppe. Okay, cool. Nå, vi er i gang med noget tutorial her. Okay, godt lavet. Fordi ligesom der stod, at jeg ved ligesom, at det er godt at køre på controller for at spille det her spil her. Det, jeg kan godt se det. Det er sådan... Det er en af de der sådan physics-spil på en måde. Det er ret fedt. Prøv at se, hvordan hele kroppen bare skiller sig fra hinanden, hver gang jeg hopper. I dag. Nå, så vi skal op ad den her væg her. Spider-Man, hvad så er det? Og så for... Nå, nice! Jeg bruger ligesom hver sin trigger, eller hvad man siger, for hver hånd. Ej, hvor sjovt. Nu er jeg op. Sådan, yes. Gør jeg lad. Fuck dig, Klippe. Haha. Og jeg har endnu en krystal. Cool. Okay. Han var virkelig glad for den krystal. 2% krystaller. Jesus Christ, betyder det, at der er 100 krystaller her? I gud. Men hvad hovedsagen egentlig er, det er planten, som det var, jeg ligesom jeg skulle have. Eller som jeg skal finde i hvert fald. Men alle krystallerne, hvad de er så egentlig til for? Er det bare sådan, fordi jamen, jeg også samler samtidig med? Så. Men det er sgu egentlig meget sjovt det her med det samme. Kaktus, kan jeg bruge dem til noget? Kaktus, snak med mig. Jeg kan krav på den til gengæld. Ej, hvad sjovt. Der er sådan en lille... nej, shit! Undskyld, kaktus. Det vokser sikkert ud igen. Øj, hvad nu? Kommer Gud sådan... Hvad helvede laver du, knægt? Ødelægger du min kaktus? Åh, ja. Så det er hele... Er det hele... Det må være hele... hvad hedder det? Island? Hvad er nu det her på dansk? Nogle ord, man ligesom man kun kan på engelsk. Det er ret irriterende. T-shirt for eksempel. Hvad er det egentlig på dansk? Det må være hele øen simpelthen, det her. Og så er planten her et sted. Der er blomst der med det samme i hvert fald. Fall flower. Hvad gør du? Kan jeg tage dig? Kom! Sådan bor... Ej, hvor sødt. Deploy and strow with Y. Og så kan jeg sætte den andre sted. Ej, hvor sødt. Godt, kan jeg tage en mere? Nej, jeg kan kun have en. Fuck. Nej, shit, tag fat. Shit, det bliver en gal, det der. Fuck. Hvem kender filmen 127 timer? Der går det 127 timer i den nu på den måde. Godt lavet. Men er det så der, den ligger? Nu skal jeg så tage planten et nyt sted her, måske? Shit. Fuck, man. Hold lige balancen, dude. Flere krystaller. Ja. Hvis jeg har en kæreste, så bliver hun meget glad for alle de krystaller, jeg har taget med hjem. Men mindre de er lavet plastik, det skal jeg ikke kunne sige. Alting her ligner lidt, det er lavet plastik. Det er sådan meget pixeleret. Eller firkantet og så videre. Ej, det er får! Ej, hvor sødt! Kantet får! Kom her, får! Kom her! Kan jeg tage den? Kom her, får! Du skal med hjem til mig! Okay, det får lidt forkert blik, det her, på en måde. En dude, der lige tager et får med hjem til sig. Udvandet med dig! Og på sin øjne. Ej, hvor er det sød! Hvad vil du få? Kan jeg hjælpe dig? Og det er sådan lidt, jeg vil ikke have noget med dig at gøre. Jo, du ved så. Du er min ven nu. Nu er vi bedste venner for altid. Hej, sommerfugl. Du er også min ven. Jeg er venner med alting. Især det, jeg får her. Skal jeg tage den hen til et andet form, måske? Det er sådan, det er to venner på livsgang. Ude i verden, ude i det hele. Gør så. Kom med, for. Hen samt den anden.
Så får jeg det eventuelt noget den anden gang. Ham den anden får han også i gang med, ved du ikke? Kaktusser, et dog. But, hvad laver vi her? Teleruter. A handy point-to-point teleporter. Ah. Oh. Så jeg kan teleportere den her. Eller jeg kan teleportere, med den her. Oj, hvad laver du? But, kom så. Oj. Og så aktiverede den. Nå, jamen der var sådan her lige før, som jeg fuckede lidt rundt med. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad den handlede om. Så det skulle jeg måske have gjort til den også. Men jo, men den her kan jeg så teleportere mig. Det var sjovt. Jeg har bare ikke andre teleporteringsruter. Så ja, der er vist nok ikke så mange steder, jeg kan teleportere mig hen. Men så kan man komme hurtigt rundt omkring. Det er sgu da meget praktisk. Okay, men den anden router var sådan lige som for enden, hvor det ikke rigtig var så meget alligevel. Så jeg tror ikke rigtig, jeg behøver at teleportere mig det her alligevel. Men der er en konstant lige her, hvis jeg der skulle fucking ramme den. Spider-Man! Kassa, nej. Krystal, kom her. Ikke tæt af, jeg har fået lidt for meget drik. Igen, jeg Kassa, krystal. Gør lad. 4 krystaller ud af 100, hvis nok. Gør lad. Så jeg kan sige ligesom, det er det der 10%, 20% og så videre, men det så betyder ligesom, at der kommer et eller andet, når jeg når de for eksempel 20% eller 10%. Så ligesom, nu kan du hoppe højere, eller nu er du mindre beruset, eller sådan noget. Endnu en, gør det. 5%. Man har kun 5 mere, så kan vi se, om jeg bliver mindre beruset. Jeg skal også have fundet ud af, hvad de her blomster, de handler om. Jeg havde jo en blomst i forvejen. Kan jeg tage dem alle sammen med? Det kan jeg måske. Kan jeg... Ja, tog jeg den? Jeg tror også nok, jeg har taget den. Men så mister jeg på blomster det før. Okay, hvis jeg har en kæreste for eksempel, ikke også? Og alle de der krystaller, de er til hende. Hvis hun gemmer sig op i det der rumskib, sådan der et eller andet sted. Hvor er mit rumskib egentlig? Det er deroppe. Ikke gud. Så, altså... Det er sådan, kan hun bedre lide krystaller, eller kan hun hellere blive blomster? Hvis hun hellere kan lide blomster, jeg har sådan 5 krystaller og 2 blomster. Det er sådan... Hvad er du med hjemme til mig, skat? Jeg har aldrig krystaller her. Nå, har du noget andet? Det er ikke rigtigt. Jo, ja, vi har snakket om, der var noget andet. Jeg er usikker på, hvad du snakker om. Blomster? Jeg har ikke nogen blomster. Jeg har 2 blomster, men det er, ja, de er ikke så meget værd. Åh, jeg vil slå. Jeg slår op med dig. Var det en joke? Jeg ved ikke, om det var en joke. Hvad skal jeg bruge de her til egentlig? Mæh. Ej, hvor sødt. Hvad så med de her? Kan jeg tage nogen sted her? Er det mango eller sådan noget? Mango! Lad os lave sådan en stor frugtsalat. Får du må også gerne være med. Hvorfor går du ind i den for? Hvad laver du? Prøv at se, hvor døbet de er. Koldbøl, hvad så er det? Hvad du laver for? Det er en mango. For. Gå væk fra den mango. Min mango. Det vi tager den. Væk fra min mango for. Ud og skaff din egen. Gå ind til den her mango. Den må du gerne få. Tag den. For helvede for. Du forlanger for meget den her verden her. Fuck dig for. Når jeg skal videre ud i min egen verden her. Hvor skal vi ellers hen? Hvor skal der på en måde? Oj. Self-destruction. Oj, det er rigtigt. Er det self-destruction? Er det så ligesom, hvis man sidder fast i stedet, det må det vel være? Det tror jeg vist nok. Hvis ligesom, jeg kan jo kravle på næsten alting, så hvor kan jeg egentlig sidde fast henne? Ja, altså, ja. Med tiden skal jeg nok finde nogle steder. Det er sådan, kan jeg sidde fast her måske? Nå, det kunne jeg ikke. Åh, godt nok. Kan jeg sidde fast her måske? Og det kunne jeg. Åh, pis. Åh, self-destruct. Så er der den her store krystaltingesværk. Oj. Kan jeg tage den måske? Krystal! Ah! Jeg kan kravle på den til gengæld. Ah, var det bare nice, man kan kravle på ting. Jeg ved ikke hvorfor, men det er bare sådan ligesom... Ja, det er sådan... No limitations, kan man sige. Du kan være over det hele. Og det er egentlig meget fedt. Der er også nogle blomster her. Skal jeg tage dem med hjem til kæresten? Det skal jeg muligvis. Her er blomst. Med hjem til mig. Ja. Gør lad. Kaktusserne også, egentlig. Dem har jeg rigtig sådan... Jeg ødelagde en kaktus. Nej, vent. Kan jeg ikke tage den med? Jeg synes, den... Nej, jeg kan vist nok kun tage én blomst. Hvor der var nu, jeg deployede den? Det var... Her. Gjorde det? Nej. Blomst! Nå, og... Ej, hvor... Der, det er ligesom sådan en slags, faldskærm. Ej, hvor sejt. Øjeblik. Så hvis vi nu tager en mere, så... Ja, kom her, blomst. Så er den der, og så... Yay! Og så kan jeg så... Åh, oh, hvor er det eventyrligt, det her spil her. Og den var ikke for evigt. Pis. Okay. Starshoot. Mom, you should be able to guide shoots towards the energy rock. Vince,
Okay, det har jeg set. Jeg så lidt hvert af en anden dybt spil, det her spil her, så jeg ved sådan lidt, hvad det handler om, men han lavede noget jetpack-tingesværk af en slags, og nu begynder det at blive spændende. Så der stod ligesom, man skal guide den imod den der energy rock. Altså, er det den der måske? Det må det være. Så hvis de her, de ligesom kan skyde... Okay, nu, det er nu, jeg skal eksperimentere. Fordi at så... Jeg skal virkelig eksperimentere. Kom så! Jeg skal have et kørekort i at kravle, eller måske få noget guidance frem der fra 27 timer. Igen, er der nogen, der har set den film? Jeg ved ikke, om der er nogen, der har set den film. Det var en meget spændende film. Og meget grafisk, men ikke set den uden jeres mor og børn. Eller nok lige... Jeg ved ikke. Okay, så... Grab the chute and hold tight. Grow with X. Oh, shit. Ah, okay. I dag, hvad fanden sker det der? Så bliver den så større. Åh, men på den måde, jeg skal... Åh, okay. Jeg skal guide de her andre nogen hen til... slip. Sådan der. Jeg skal guide de andre tingester hen til de andre tingester. Ligesom en, der er en deroppe, for eksempel. Nå, nice. Cool nok. Jamen, så længe det her, det ligesom guider mig hen til at få den der plante der, som er hele grunden til, hvorfor jeg er her, så er jeg sgu kun glad. Coolio. Og andre ting, som der også er cool. Jeg ved ikke, hvor koldt der er her. Altså, det virker som om, ligesom, der er lidt solværk og sådan noget. Hvor er den anden henne? Er det den der? Nej, det er ikke den der. Hvor var den? Den var, vi så den lige før i hvert fald. Ah, hvor er den henne? Hvor er det? Nej, det kan ikke være dernede. Eller dernede? Nej, nej. Det er deroppe den er. Okay. Altså, hvis du er i tvivl, hvor du skal kigge hen, er altid at kigge op. Ligesom Arkham Knight for eksempel, alle de der dudes, som der, du nakker op fra. Det er sådan, hvorfor er der ingen, der nogensinde tænker på at kigge op? Altså, I har våben, I har mennesker, I har flere hjerner kørende samtidig med. Også selvom det måske er halvhjerter, men I har nogle hjerner kørende, så ligesom, prøv at kigge op for helvede. Batman er der. Få en tatograf eller sådan noget. Okay, det er så her, jeg skal guide den deroppe af. Okay, lad os se, hvad der sker. Hold on tight! Okay. Og nu går der måske lidt pirrende af blomster i den her, nu vi har så meget natur i forvejen. Ah, hvor er det nice. De laver i princippet også broer. På en måde. Hey, hvad sker nu? Åh, det er blade! Ej, hvor sødt! God damn. Så hvad har vi så på den her nye ø her, som vi lige har fået den her? Hvad kører der på den? Hvilke mysterier gemmer du? For inden at er hovedet på dig. Eller, jeg er der. Kan du vide, hvor den der plante egentlig er? Det kan måske være ligesom, at det er sådan... Måske ligesom alle de krystaller, som der er, finder. Så igen, vi må prøve at se, hvad der sker, ligesom, når jeg finder en de der krystaller der, eller når jeg finder 10. Og tilfældigvis 2 heroppe. Så vi når videre til vores mål. Gør lad. Men jeg skulle spænde på ligesom at se, hvad der sker, når jeg når så langt. Sådan der. En krystal. Der er 2 krystaller. Gør lad. Og en mango, naturligvis. Kan jeg tage den med mig? Kassa, mango. Nej. Nej. Kom. Mango. Kassa. Ja. Gør lad. Ned med dig. Væk fra min ø. Det er mig, der overtager den her ø her. Oh, shit. Det er, hvad man får for at kaste ting ud. Okay, hvor skal jeg nu hen? Jeg skal måske prøve at gå det hen så af. Der er lavet noget med mekanisme derovre. Og det er jo så her, hvor jeg så kan tage en blomst, naturligvis. Sådan der. Og så... Ja! Mod det uendelige andet natur. Lad os se, hvor længe det rækker, fordi min blomst den er allervejs... min blomst er allerede halvvejs igennem døden. Åh, gud. Men det er sgu en meget sødt og meget sødt og simpelt spil, det her egentlig. Oh shit. Oh shit. Shit, shit, shit. Ui, god landing. Nå, så det er endnu en teleporteringsværk, det her. Godt lavet. Så er vi den der ned. Coolio. Og så tager jeg den der ned. Men, ej. Den der ned. Sådan der. Godt lavet. Og så sætter vi den der ned. Sådan der. Teleportering activated. Så nu kan jeg teleportere mig derned på jorden igen. Oj, ej. Fuck. Undskyld, kaktus. Og der er ikke nogen krystal der. Ja, der er også nogle krystaller her. Ja, der er en der. Coolio. Så vi har 7, nu har vi 8, så nu mangler jeg bare 2, og så skulle... Oh, shit! Fuck! Det der med at holde balancen på den her robot her, det er... Jeg skal lige umme lidt på det. Okay. Og vi har også noget derovre. Er der ikke nogen blomster? Jo, der er en blomster, jeg kan tage fat i. Så kan I lige se, hvad der sker i den retning der. Ganser her. Blomst! Ja!
Eller. Så lad os se. Ui. Vent, der er endnu en, der skal skydes herover af, måske? Jeg tror jo snart, det kunne det ligne i hvert fald. Har vi nogle krystaller her? Vi har en krystal. Gør det. Ui. Okay. Oh, shit. Balance. Og så tager vi den. Sådan der. Coolio. Er der flere krystaller? Nope. Ikke. Oh, oh, shit. Der er til gengæld, der var den krystal, der var dernede. Og det er sådan, jeg overvejer lidt, om jeg skal gå hen og tage den. For det kunne... Ja, det kunne... Åh, oh, nej, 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 nej! Åh, oh, shit! Fuck! Nej! Hjælp! Skal det ned? Er okay? Nope, nope, jeg er ikke okay. You're doing very well. Jamen, du klarer det fint nok. Jamen, det... Jeg takker for det. Nå, vent, du er heroppe igen. Nå, cool. Så det er ligesom nogle slags checkpoints, kan man sige. Kreativt gjort. Godt lavet. Okay, nu ved jeg i hvert fald så, at jeg skal bruge den her så. Det kunne måske være meget praktisk. Men jeg kan ikke også lige sætte den der nu, lige er her. Ved. Oh. Nå, det er egentlig meget praktisk. Man kan bruge den som en faldskærm. Det er godt noget. Okay, så den skal... Hvad skal jeg det i? Okay. Inserting to the base. Oh yeah. Og så star plant. Vent, er det det planten handler om? Er det ligesom, er det den her store sådan moderplante, kan man sige, som jeg gør større ved ligesom at connecte de her med krystallerne? Det må vist være der på sin danske udtryk. Jeg er også utrolig over det. Sådan, oh shit! Ah! Godt lavet. Hvad sker det her? Extreme Elastic New Growth. Interesting. Spring Leaf. Oh, nice! Det er ligesom, hvad det hedder? Trampoliner! Gør lad! Okay, jeg ramte den. Sådan der. Sådan der. Gør lad. Oh, gør lad, gør lad. Tag fat! Ja! Nu har jeg fået 10. Press right stick button to zoom in and out. Right stick button. Det er ikke rigtig sådan, jeg gør. Det er sådan en ny dans, jeg har fundet her. Lad mig se, at det går frem og tilbage. Nej. Og så er der hey, ha, og hey, og happy to the headie, og ha, bada, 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 bada. Det er faktisk bare en dans, jeg laver her, sådan... Jeg har lidt hofterne med og sådan noget. Chimichanga, rakatam kashanda, fat, oh, okay. Jesus Christ, nu breakdancer vi virkelig. Men der stod right stick. Hvordan right stick? Oh, right stick, oh, så ja. Højre og venstre, naturligvis. Og så kan jeg se længere bagud. Så kan jeg ligesom få et bedre overblik over, hvad der sker. Åh, oh, cool nok. Fantastisk. Nu kan jeg virkelig danse med stort publikum til mig. Og så er der hey, ha, og hey, og hey, partout, og hey, det. Breakdance. Yay! Godt lavet. Jeg tror, jeg vil stoppe den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Vi fik de 10 krystaller og fandt ud af, ligesom, det er simpelthen, ligesom jeg havde forudset, det er så ligesom nye ting, du så kan. Så når vi får ligesom 20, 30 og helt op til 100, så bliver jeg sikkert en drag til sidst. Hvor jeg ligesom bare, jeg kan flyve, stort set. Det er, hvad jeg kan nu, stort set. Og jeg kan måske kommunikere sammen med får i sidste ende. Det kunne være meget fedt. De er stadig interesseret i alle de her planter her. Nej, de spiser dem. Nå, jamen, håber det er godt for de helbred i hvert fald. Du er i hvert fald ikke så glad for de sunde mangoer, så det er derfor, du er så freaking tyk, fordi du spiser så mange kaktus hele tiden. Og jo, han er interesseret. Han er interesseret. Han prøver sig frem. Gør lad. Held og lykke for, du prøver dig frem. Så håber jeg kunne lide videoen. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi altså igen i næste gang. Manus.